er det Papirabot. Så er jeg færdig med bad. Nu hedder det tage bukserne af. Baby dim baby. Nu tager jeg mine fandede bukser af. Nu går lige på toilettet og gør det. Ej, det hedder tage bukserne af. Baby dim baby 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 dim baby. Ej, jeg gider gav de lorte bukser på. Ba-ba-ba-ba-ba. Ba-ba-ba-ba-ba. Mm.